temperaturfølsom modstand. I den her opgave skal vi arbejde med en NTC modstand, som er en komponent, hvis resistans er aftagende som funktion af temperaturen. Og det er vist her grafisk, hvor vi har resistansen oppe i y-aksen og temperaturen oppe i x-aksen. Hvor vi ser, at resistansen er aftagende, jo højere temperaturen bliver. Men den her NTC modstand, den er i serieforbindelse med en anden modstand, eller en anden resistor, vi kalder resistor på 1,32 kilo. Og så er der en spændingskilde, som leverer 5 volt. Så vi skal egentlig bare bestemme til en start ud fra grafen, eller det kan man gøre ud fra grafen, NTC modstandens resistans på 20 grader, så man bare går op på grafen og aflæser her, og så får vi, at den er så resistans med 20 grader er lige med 1,24 kilo. Og så skal vi beregne strømstyrken gennem den her NTC modstand, som vi gør ud fra sammenhængen mellem resistans og spænding og strømstyrke, og vi isolerer strømstyrken, og så får vi spænding over resistans. Og værd at bemærke her er, at de er seriekoblet, så det betyder, at vi kan lægge resistanserne sammen og få den her erstatningsresistor, eller erstatningsresistans hedder det. Så vi får altså, at R20 er lige med 1,24 kilo, og I er lige med strømstyrken gennem lige med 1,95 gange 10 i minus 3 ampere. Så får vi at vide, at effekten afhænger af givet ved det her udtryk, hvor vi har en konstant her. Vi har T omgivelserne, altså omgivelsestemperatur og NTC modstandstemperatur, hvor den her konstant er 25 mW per Kelvin. Og strømstyrken gennem NTC modstanden og det her system hele tiden er 10 mA. Så når NTC modstanden har en højere effekt end omgivelserne, afgiver den varme med effekt. Ja. Så vi skal bestemme NTC modstandens temperatur, når omgivelsens temperatur er 9 grader. Og det gør vi simpelthen ved at sige, effekt det er udtrykt P lige med R gange I, altså resistans gange strømstyrke i anden. Og vores resistans er altså NTC modstandens resistans. Så vi udtrykker altså eller laver et udtryk for det her, hvor vi udfolder en ligning, eller det her udtryk, hvor vi så har effekten her er NTC gange I anden, lige med det her, og så isolerer vi simpelthen er NTC modstandens resistans, og så får vi det her. Og det regner vi simpelthen ud, så meget vi nu kan. Vi sætter vores konstant ind her, vores strømstyrke ind, så har vi så T, som vi ikke kender, så vi får, at den giver det her udtryk giver 250 ohm eller 0,25 kiloohm per Celsius gange med temperaturen, NTC modstandens temperatur. Så har vi hernede det andet udtryk for omgivelsens temperatur, hvor vi kender alle variable, så vi får 0 eller 4,75 kiloohm eller 4750 ohm. Men det sætter vi jo så ind her. Det er lidt bøvlet at regne med Celsius i Maple, så vi lige gjort det her. Men i hvert fald sætter vi det ind, og så får vi en lineær funktion, som faktisk siger, at resistansen er proportional med temperaturen, NTC modstandens temperatur. Så det kan vi egentlig plotte i Maple, hvor vi så får, at den skærer i minus 0, eller i minus 4,75. Så kan vi finde 2 punkter på den her graf. Vi så vælger at sige, okay, vi vælger punktet 23,1 og 25,15.
9,5. Og det har jeg så også regnet ud her. Det viser at de ligger på linjen. I hvert fald så kan vi sige det er det her. Det betyder altså at vi har en forskrift for en lineær funktion. Vi har 2 punkter den går igennem, så vi kan egentlig tegne det ind på vores graf her, eller vores graf. Det er den jeg har tegnet ind her. Vi har punktet 23,1 og 25,1,5. Og der hvor de skærer hinanden må altså være det punkt hvor effekten er den samme. Så det vil sige at det må være temperaturen, NTC modstandens temperatur. Vi er egentlig ikke interesseret i punktet eller i y-koordinaten, så vi er egentlig kun interesseret i temperaturen, som er 23,3 grader aflæst. Så det er vores svar, at det NTC modstandens temperatur ved omgivelsernes temperatur på 19 grader, den er lige med 23,3 grader.